sagt, hvis ikke du brokker dig med det, så kan det ikke være straffe. Sharon med A&R. Tirsdag den 11. november giver den engelske sanger koncert i Forum i København. Du kan komme med. Lyt til Snap og hør, hvordan du vinder 2 billetter, overnatning for 2 på Tivoli Hotel i København og transport frem og tilbage. Du kan også gå et gavekort på op til 1.500 kroner til Concept Airport i Nørresundby. Konkurrencen præsenteres i samarbejde med Tivoli Hotel i København og Concept Ja, det er det. Der er altså, det var egentlig sådan en af de første programmer, for eksempel hos fører for indtagende 30 kroner. Stenalejr er der en servicebræk. Der er mange gode grunde til at slukke et serviceeftersyn på din Hyundai. Et af dem er, at du bevarer fabriksgarantien og er klar til at gå videre i møde. Seriøs service på alle mærker hos Lars Bunderup, Østerbro i Aalborg. Værkstedet i centrum gennem 38 år. Navnet er Blond. James Blond. Der er Aalborg Kongress og Kulturcenter. Det eneste koncert i Danmark er tirsdag den 11. november 2020. Syng med på Goodbye My Lover, Carry You Home, I'll Be Your Man og James Blond i Aalborg Kongress og Kulturcenter den 11. november. Få din bil vasket af topklasse bilvaskemaskiner på Shell, Ingtoftevej, Julius Eriksensvej, Karolinelundsvej og Forbindelsesvejen i Nørresundby. Skal julefrokosten være lidt anderledes? Vælg en Casino Aalborg julefremgang til priser for kun 349 kroner, gratis entré og prøvespil 140 kroner i chatoller, drik i Casino's bar og velkomstdrinks med 3 årsmenu for en af 7 valgfrie restauranter i Aalborg. Se detaljer på casinoaalborg.dk eller ring 98 10 15 50. Brug for et cykel? Køb på afbetaling hos Designcykel Aalborg. Uden renter og gebyrer. De samlede omkostninger er 0 kroner. Du betaler altså kun cykelspris. Designcykel Aalborg. Stenbukken i Silketid. 4 gode grunde til at vælge Aalborg Autoservice. Garanti for bilslutter og reparation samt sejrsgaranti. Gratis underlig. Du bevarer fabriksgarantien og vi er 10 i morgen. Kontakt Aalborg Autoservice på 96 86 09 06. Se mere på. Ja, det er til priser som i 1998 på Robokse beliggende i Aalborg Ø, som der en flyttebil hos Christian Bækgaard, byens billigste. Ring 98 15 10 10. Fik vi sagt, at lånebilen var gratis. Køber man naturligvis hos Autocentralen Aalborg på Håndværkervej 10. Skal frokosten være en oplevelse? Frygter du, at
pragtfulde rammer og udsigten over Kildeparken. Papegøjefrokost med 469 kroner på hverdag og 189 kroner på lørdag. Sæt hjem og bestil bord på papegøjehaven.dk. Første. Andet. Byd.nu, Nordjyllands største nettoption af luften. Kig forbi sejlet og se de mange smukke nye varer, du kan byde ind på. Væghuske skønner, auktionen kører kun til og med 28. oktober kl. 20. Hvem ved, måske er det dig, der kommer med det vindende bud. Se mere på byd.nu. Skal det være hurtigt, nemt og billigt? Lækkert smørbrød i mange varianter. Kun 10 kroner. Eurospar, Kennediergaden og Tornhøjcenteret. Tid til ny bil. Find tusindvis af biler til salg i Nordjyske Stiftstidendes bilsektion Nordjyske Biler. Læs Nordjyske Biler gratis på nordjyskebiler.dk. Klæd de nye på sig på til vinterens strabasser. Start med Jensen på Boulevarden. Årets helsekostbutik 2014. Jensen, Boulevarden 14. Din helsekostspecialist. Julegaven, der ikke skal byttes. Professionel studieforberedning hos Klik Foto Aalborg. Kun 249 inklusive dele 18 gange 24 eller 2 gange 18. Bestil eller klik ind til Klik Foto Aalborg Boulevarden 12. Nadia Sandwich. Altid frisk og lækkert. Forfrisk. For eksempel bruger vi cirka 9 meter af agurk i timen. Nadias verdens bedste sandwich. Vi elsker, når ting kan gøres nemt. Vil du også prøve noget nemt? Så prøv Nordjyske Stiftstidende lægeavis i 30 dage for kun 99 kroner. Du sparer 150 kroner. Bestil på nordjyskemedier.dk/tilbud eller ring på 99 35 34 34. Nordjyske Stiftstidende lægeavis. Det er nemt. Gårdkoner og gastronomer ved det. Gourmetkokke og godtfolk ved det. Ved du det også? At Læsøsalt er både Det er godt nok jo så bare hold. Oplev ganske gratis, hvordan den berømte Læsøsalt fyldes ved et besøg på Læsøsalt Føderi. Du kan også sætte krydderi på maden og hudplejen med